good evening. They'll be rocking and rolling in Jackson. It's been associated with satanic worship, suicide, of sex and death in all kinds of things. They're anti-peace and anti-life. Heavy metal music. The rock show Mission Death Fest 1. The groups promote satanic worship. Skull-headed monsters and demon-like figures are probably the most blatant. Black metal music will leave its ugly mark in this country, just as it has in Norway. Jeg hedder Lasse. Jeg hedder Jeppe. Jamen, jeg hedder Alexander. Tror jeg. Jeg hedder Tristan. Jeg hedder Benjamin. Jeg hedder William. Jeg går på mediegrafisk uddannelse i Aarhus. Jeg er fucking lærer. Jeg underviser 7. og 8. klasse i musik på ungdomsskolen. Jeg er lærerassistent ved et eventfirma. Jeg er sygemeldt. Jeg går på MGK, og det er jo også musik, man laver der. Så der er der ret meget overlap. Og så arbejder jeg også deltid på teateret som stagehand. Ja, jeg startede der, altså jeg har egentlig altid opvokset med det. Min onkel, han har lyttet meget til specielt dødsmetal, og min far, han har altid godt kunne lide Metallica og sådan noget, så jeg har altid fået det på sidelinjen, og så har jeg egentlig bare selv fundet en interesse for det, da jeg var en 14-15 år, der skulle noget gang på ud at være teenager. Man kan ikke sige, du må kun komme ind, hvis du har lædervest eller band-t-shirt på. Nej. Altså, jeg kender flere sådan bedstemødre, der gerne vil med til vores næste show. Altså. Ja. Vores første show, der havde vi faktisk udhulet en babyduk og taget med som et vodka baby til kompliment til vores sang, det hedder Vodka Baby. Hvor vi havde puttet en vodkaflaske ned i babyen, så der vi kunne drikke af den. Altså tage hovedet af, hvor vi havde sat låget fast til hovedet, så man kunne tage hovedet af babyen, og så drikke noget vodka. Det er lidt fedt at tage pis på folk, du ved, fordi vi spiller jo genuine metal, men ikke ligesom folk de forventer det. Du ved. Vi kan godt lide at have et lille sjovt kick, en lille niche, som de fleste andre bands de ikke har. Du ved. Sige, at vi hovedsageligt er mod kristendommen. Vi går ikke inden for den, men vi er heller ikke hadfuldt mod den. Vi er ikke hovedsageligt religiøse i den påstand. Det hele handler vel om at provokere. Det er derfor folk gør det, tænker jeg. Det handler vel om at provokere folk, der ikke lytter til metal. Vi læste en bog om dæmoner. Så fandt vi dæmonen har kraft. Jeg kan ikke huske, det er fuld. Hvem har sat min bajer? Fuck, man! Fuck dig! Musik og religion er fuldstændig ligegyldigt. Det ser vi så ligeglade med. Har inspirationer uden for metalgenren noget, som folk vil blive overrasket over at høre, der er en del af jeres musik? Taylor Swift. En fucking bajer, tror jeg. Kold øl. Vi tror på, at det visuelle på scenen er meget vigtigt. Det er et teaterstykke. Og vi handler en mand på et kors igen. Det må tiden vise. Vi vil gerne danne en slags atmosfære, så folk ikke kun kommer for at høre musikken, men også sådan ser det. For os er det visuelle nok hovedsageligt noget af det vigtigste at bidrage, når vi spiller.
har bare taget det på, der gør mest nas. Det skal gøre lidt ondt. Ellers lyder det ikke godt. Det er vel en del af udtrykket, at det er sådan lidt undergrundsagtigt, at det er altså små steder, man spiller, så det ikke bliver kæmpe stort. På Black Metal, der skal det være en undergrundsting. Ja. Det er ikke mainstream. Det er rent sort og tungt og ondt. Metal i sig selv er sådan set en protest mod alt. Fucking alt. De har måske sådan et jysk udtryk. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det i forhold til mange andre steder. Fedø. Ja, Fedø. Fedø. Fedød. Jylland. Fuck Sverige. Vi er godt. Vi er godt. Vi er fucking godt. Og vi spiller sort metal. Jeg hedder Per Ebdrup, og jeg er 51 år gammel. Jeg spillede i et band, der hed Grope, og jeg var forsanger og guitarist. Dengang blev det set meget på som larm, og der var meget få uden for miljøet, der kunne se, hvilke tekniske evner for eksempel det krævede for at spille musikken osv. Man skal lige kende musikken for at kunne afkode, hvad det egentlig er, der foregår, og det kræver en vis vilje at sætte sig ind i. Det gode ved at være i metalmiljøet, det var det fællesskab, der var omkring musikken. Men jeg har ikke nogen fornemmelse for, hvordan der bliver set på metalmusikken i dag. Men dengang, der var vi egentlig ligeglade med, om det var accepteret eller ej. Så det var ikke noget, vi lagde så meget mærke til. Altså, den metalscenen tiltrak bredt mennesker, som måske følte sig lidt uden for samfundet. Metalmiljøet var en ret lukket klub, fordi at det er forholdsvis utilgængelig musik for de fleste mennesker. Hvor jeg tror, at mere mainstream genre, også med jazz og pop og så videre, der kan være mange forskellige mennesker forholde sig til, hvad det er for noget musik. Og også nyde det, uden at have et stort kendskab til det. Der er metalmusikken mere ekskluderende, og mere på en måde også elitær. You can take the boy out of metal, but you can't take the metal out of the boy. Jeg har det stadigvæk i mig, selvom jeg har været rundt så mange steder musikalsk. Jeg har stadig masser af musik i dag, men det er meget bredere. Jeg er en restløs person på mange måder. Og det, at der kom et nyt eventyr, der åbnede sig, som jeg kunne være en del af, det kunne jeg ikke stå for. Så der var jeg nødt til at hoppe på den vogn, og det har været rigtig spændende. Lad være med at gøre noget for at komme til at tjene penge, eller for at blive mere populær, fordi det er meget usandsynligt, at du kommer til at tjene penge på metalmusik. Så man kan lige så godt bare gå all in på det, man selv synes er fedt, og så gå efter det. Det vil jeg sige er det fedeste. Fordi lige snart du begynder at tænke på andre, hvis du gerne, jeg kunne godt tænke mig at drive det her videre, eller vi skal være mere populære, vi skal have en bedre anmeldelse næste gang. Ja, så spilder du din tid. Du skal tænke på, hvad der gør dig godt, når du laver din musik, og du spiller din musik.